Godt. I dagens afsnit, der skal vi farve forkofangeren på kolten. Og det skal vi i forbindelse med, at lige om lidt, så skal forkofangeren til maler, og vi skal have lavet noget rigtig lækker rød farve på. Men en del af det her sorte farve, der så skal være på forkofangeren, det kan vi godt lave selv. Så det sparer vi maleren for. Og ja, der vil ikke andet at sige end lad os køre over til Daniel og få sat i gang. Mit navn er Christoffer, og det her er min ven Daniel. Vi går begge rigtig meget op i biler, især hvis de er japanske, og især hvis de er tur. Fordi dagens projekt var at gøre rallyarten klar til at få malet sin forkofanger. For et par måneder siden havde Daniel og jeg været til et træf i Køge, hvor vi blandt andet havde set en Lancer med en rigtig lækker stil i forkofanger. Jeg kunne ikke lade være med at tænke, at den stil ville passe rigtig godt på min rallyart. Første trin var at male den del af forkofangeren, som vi kunne male selv, den sorte del. Derefter var planen, at resten af forkofangeren skulle sendes til autolakør, så vi kunne få malet den i den lækre røde farve. Så sidder en lille 8 heroppe, og så sidder en klips her, og så begynder jeg på alt det i bunden. Sidder der i hver side. Okay. Der er du skrue. Perfekt. It's out. Så det er lige før, at man skulle skære den der op, så den i hvert fald går hele vejen hen, og den der, det her plastikskjold, som vi har pillet af. Så vi kan få malet den her, den maler vi også blank sort. Kommer til at se lækkert ud. Enig? Ja. Yeah. Da forkofangeren var kommet af, gik jeg i gang med sandpapir, så den kunne få en lidt mere ro overflade, så der var noget maling kunne hænge fast i. Imens gik Daniel i gang med at male sine bremsekalibre og andre ting. Har du lige malet mit horn? Ja. Sejt. For fornemmelsen, at jeg har et rødt Mitsubishi-logo lige om lidt. Ikke om det. Det har jeg måske nu. Ja. Da alt var blevet sandet ned, gik vi i gang med primer, og derefter en omgang maling. Hvis man siger, at man skulle hen og købe det hele, så må hen og købe sandpapir. Det kan man stadig gøre på under 200 kroner. Ja, en form for afdækning. Malertape bliver nok nødvendigt. Malingen kan man købe rimelig billigt fra Nyborg. Det bliver jo 72 kroner. Så, ja. Easy fix for under... Kan nemt gøres under 300 kroner. Jeg tror også, man nemt kan gøre det under 200, hvis det skal bare være. Det kommer selvfølgelig an på, hvad man køber af spraymaling. Ja.
Kigger man på de små detaljer, gjorde det en verden til forskel. Bare at få lavet hele fronten helt sort, i stedet for den standard plastik sorte-agtige farve. Og det røde emblem giver lige den sidste detalje. Godt. Jeg har lige været ude og hente rallyarten her fra autolakøren, og nu er næste step, det er, skal vi ud til Daniel, og vi skal have samlet forkofangeren, og vi skal have samlet bagkofangeren, den er også blevet malet. Og så skal vi have sat det hele ordentligt fast på igen, så det bliver super, super lækkert. Som I kan se, der er noget af min bagkofanger er lige her bag ved mig, så ja. Nu er det ude til Daniel, og nu er der at få samlet resten, så Colten kan blive rigtig, rigtig lækker. Godt. Nu hvor vi har hentet rallyarten fra autolakør, der viste det sig, at noget af det blanksorte, vi havde lavet, der havde vi brugt en forkert primer. Så det er ud til Arle Nyborg. Ny primer, maling, og så få shiner den op igen. Yep. Så skal der hentes maling. Godt. Malingen er hentet, og nu er det bare at slive det gamle ned, så vi kan male det op igen med ordentlig primer den her gang. Og så skulle det forhåbentlig holde. Du har lagt tapen fuldstændig der, hvor kanten skiller, ikke? Fuldstændig. Godt. Har du taget den af dernede? Ved fiberen? Mm. Nej. Så får vi lige sådan en klud her på det. Sorry. Man skal bare blive ved, indtil kuglen holder op. Det har jeg altid fået at vide. Ja. Yes. Det var så forkofangeren. Blevet lavet rigtig, rigtig lækkert. Det var både hvad vi selv har kunne lave med maling, men også hvad kombination med autolakør. Det er blevet super fedt. Det er med bagkofangeren. Nej.